Mit navn det er Julia. Jeg er 27 år, bor i Kolding. Lige nu arbejder jeg ved Østerlindet, hvor jeg sidder meget i krydstogtsafdelingen. Og i oktober blev jeg uddannet kontorelev med speciale i rejseliv. Jeg sidder ved Østerlindet og laver rigtig mange tilbud. Jeg sidder og booker ind, både på vores krydstogt, men altså også vores oversøiske og vores storby. Og jeg brænder for rejser, jeg brænder for god service, og det ved jeg jo altså også er noget, I går rigtig meget op i. Jeg håber rigtig meget at høre fra jer. I er rigtig velkommen til at kontakte mig. I kan se mine oplysninger i mit CV. Hej hej.